Fatto, in shot. In shot. Fatto. Ok, lo schermo. Ya ping, ok. Satto. Dormat. Nice. Ja, hvis bare tager kontrol over kampen, hvis der går tid, så bare pres på, ja. De er seriøst, altså, nu siger jeg det bare, altså, det kan godt være, at de fører 7-0 eller sådan noget, men det er seriøst heldige runder, de vinder lige nu. Ja, ja, det er det. Det har været fucking tæt. Ja, I f***ing gode, mand. Ja, jeg har kun smukt. Han sparer din smukt på vejen. Vi kan lave magnitude bend, og så ender Astralis. Ja, jeg prøver. Ja, det er sådan en flash. Bare lad være smukt noget. Jeg ved ikke, om du skal smukke noget kon. Nej, ja. Bare lige lytte job og pixel, hvis jeg ikke ser nogen. Skal du smukke sliske igen? Du skal fast på B-gang. Ja. Nu er de her fast ved mig. Gør det, gør det. Smukke top card. Gå B, Hans. Mulder mig. Er det op, Philip? Ja, en ægang. Pas på kryds, pas på kryds. Det ligger stille. Kæres, Ejs, kæres! Kom! Apex, Kistus, ikke? Eller var det ham? Det ligger stille. Nej, sidst var AV. Nej, sorry. Nej, det er det. Lykker. Jeg er klar, Lykker. Ja. Spænder B. Bum frem. Nej, den må jeg lykke. Lad os brage ud lang gang, okay? Lang gang? Ja. Lang gang. Pika, pika ikke! Nice. Nice, nice. Sindssygt det der. Det er i timers. Jeg har tidsmål. Nice. Hello there. Hey, Shuma. Okay, jeg bliver skamer. Jeg er bænkt. Ned bil, ned bil. Hey, må du godt, Abi, vil du? Må du godt? Var det ikke bordet, eller hvad? Jeg prøver at sande. Må du bare sige, så keder det, jeg blev skamer. Det gjorde jeg jo. Ja. Den der nærmer måske, den er dårlig. Flash af. Flyskæring. Ud af gang. Ud af gang. Jeg flasher bænk om lidt. Jeg har bare stærs her. Jeg har meget skyld af dig. Jeg har slisk. Ja, det er fint. Kom med midt. Grønne. Jeg pikker, jeg pikker. Så dø, mand. Så f***ing dø, mand. Ja, det gør. Lad os gøre dig nu en pistol her, boys. Så chiller vi big time. Ja. Jeg kan ikke vide, jeg kan ikke vide. Vi kan få bumpen ned. Der er en kort. Der kommer en kort. Kort. Han pusher dig kort. Helt frem, Edward. Jeg kommer hurtigt, Ben. Ja, du er lige sejt efter, Ben. En køkkenvindue. Okay. To på køkken. Ben ham. En på Dulis. Jeg kommer ud. En mere til køkkenvindue. Lød. Nice! Nice, man! Ben! Hold lige den her. Jeg er god til det spil her. Nice, man. Hvad stjener strafe han, så det gør. Er klar? Jeg har lagt pres nu. Kom. Jeg søger lige først. Mugger, kom. Strafe. 3, 2, 1, kom. Mugger. Jeg kan ikke se til. Underbro clear. Tæt diske. Jeg har en til diske, tror jeg. Nej, han er clear. Nej, tæt. Ja, okay. Apex. Nice. Underbro, 2 mod 2. Bandits fokus. En 1 og M4. En kort død. Det er group, Ben. Group, bare ja. Bare løb konden. Han er CT. Nej! Ja, sindssygt det der prime. No way, man. Måler Edward. Måler piller. Han løb tilbage kort. Kort. Køkken. Godt død. Det er ham. Jeg er blandt default. Køkken 2. Blandt default. Jeg klapper det låget. To lang gang. Oppe på kanten. I må sige dolpi lang gang. Det er dolpi lang, hvis der er. Jeg tror, du skal dig med, Vindt. Jeg søger her. Køkken død. Ind til køkken. Jeg er lidt så tæt. Han er ramt en gang. Kort. Kort køkken. Han er ramt. Han var vinduet. Ja, det er ude. Måske. Kom igen. Kom igen. Eller sindssygt kamp, boys, det der. Ja. I bare smoke bullet shot. Jeg går til vinkel der. Jeg dropper af bombe her. Helst det er der skal med blokke her. Skyd glas for mig. Og så skal gå til vinkel. Ja, så vi kan vente drop, hvis det går galt. Der kan. Jeg skal sidde dernede. Kom, Mulder. Basher. Blowing. Kan se til vinkel. Kom. Se til vinkel. Go. One hot though. Nice. En gate. Kære, jeg planter højt, gutter. Jeg planter højt, gutter. Jeg tager den højt. Jeg piker gate på din. Center. Død. Der kom gate. Der kom gate. Høj. Gate højt, du. Nice. Nice, man. Kom nu. Kom nu, kom. Hvad f*** ved I, man? Hvad f*** ved I, man? Hvorfor står han C-tvendt med duels?
Vent op, Bækki! Ja, jeg kommer jeg ser bremsen! Kæle smoke lige nu, Philip. Ja, Philip søg. Jeg har muller til bombe. Jamen, jeg smoker. Ja, det er fint. Kan smoke fade lige nu, Philip. Jeg er bag døren. Jeg kan godt være mod sig. Jeg muller på bombe nu for at købe tid. Ja, hvor den plantede sig? Blå, blå og høj. Høj. Du skal bare søge, Philip. Ja, mod sig. Ned. Jeg fester floor ice! Hånd og hånd. Nice! Det er en sygt god start her, boys. Jeg er så f***ing god på det map her. Jeg kan sgu da ikke være pussy art. Jeg kan godt tage med ny, jeg kommer med ny. Kom. Jeg skal ikke... Muller og vente den igen. Lyd, to sæt, vi kommer rampe. Der kommer mange rampe, gutter. Jeg kommer ud, okay. Jeg bærer rampe. Jeg tager vent. Jeg planter skoen, planter skoen. Jeg tager vent. Gutter, lyt lige, jeg bærer rampe nu. Skal flurry. Højre, en til højre, ikke? En til ude. Planter tre. Han planter skoen til gengæld, Philip. Det er jeg ikke så nice til dig. Nå, der. Lad os få en fælde to. Måske lang vej. Højhæk. Vest bag AV. Højhæk AV. Og V. Det er tæt. Det er V. Ja. Jeg er et liv. Jeg forstår ikke. Yes. Hvad laver han, Philip? Det ved jeg da ikke. Jeg siger bare, hvis du kommer indenfor, så bliver jeg ved tænke på, at de kigger op hot nu, når de er nok. Jeg kommer til at blive ved og bait dig lidt, Hans. Kom ud hot, på den for jer. Under døren. Smuk gate. Jeg ved, jeg er helt ude. Jeg er med på hotland, jeg er hotland. Steven, jeg er hotland. Steven! Hot, du. Nice! Oh, nice, man! Det var den, vi har brug for. En rush, rush, rush. Rush, hot rush. Hot, du. En tørt. Kun en, tørt. Hot, du. Jeg søger. En tørt. Kan du presse den, du skal gøre det, man. Ja, der. Overfang lane, do chain. Hold høj. Jeg kommer hot nu. Philip har timet den. Er klar til at løbe ud? Ja, det er. Fint, når Philip skal. Hvor er det dig? Det er sidste ven. Og døren agtig. Hvordan kan jeg ikke så? Kom igen, kom igen. Vi kører nu. Her Rops. Ligger ind der, Jan! Ligger ind der, Jan! Her Rops. Jeg ved. Rops, Rops, hot, hot, jeg ved, jeg ved. Ud hot. Ja, helt. Ud hot. Nej, to hot. En til snit, en 1 HP. Ja, du har netband, du har netband. Ja. Ej, der er 1 HP på floor et eller andet sted. Jeg kan lægge flash ned. En til vent. Måler høj. Måler høj. Hot, hot. Unloco. Den nuke, den var sgu vores, boys. Vi taber sgu bare på de små marginaler.